Lad os få vandre en tur ned mod Holte Jagtklub. Det er vist herovre af. Vi skal ned. Her er vi så på vej ned af stien, der går ned mod jagtgården, eller hvad sådan en hedder. Bemærk belægningen. Jeg skal vi lige kaste blik på belægningen igen. Den går meget over i det grå. Ligner lige sådan en almindelig sten, man smider på havegangen. Og vi er nede ved jagtklubben. Det er så mange både, der er kommet vand i nu. Trods det gode blæsende vejr kan jeg ikke se nogen surfere. Kommer nok lidt senere på dagen. Og måske lige ved råbe i Birkerød, der sker noget. Hvor er det ikke rigtigt? Se at Vanski-klubbens springpult er ikke kommet ud endnu. Så ser vi over mod Birkerød herfra. Så ser man tydeligere husene over på Turistvej. Så er vi her ved indkørslen til Høsterkøb. Det man specielt skal bemærke er naturligvis cykelstien her. Og man går noget mere over i det brunlige. Så er vi her ved en af Birkerøds andre dejlige søer, nemlig Sjælsø. Vi er på Åsebakken ved udkørslen af Høsterkøb. Det vi specielt skal lægge mærke til i dag er selvfølgelig cykelstien her. Den lidt over på den anden side. Belagt med små sten. Det ligger jo et vældig godt, synes jeg. Så vil vi kaste det sidste blik ud på søen.
hvis det kommer tættere på. Og her har vi så strædet, hvor stenbelægningen skal lægges på. Så kommer overdommeren. Ja, han får så film. Dem, der går på arbejde og kommer hjem, så er dem, der går nu, så ikke kan finde ud af, hvad de skal lave, så må de filme. Er det sådan, det hænger sammen? Lige præcis. Ja. Har vi Furesøen fra en anden vinkel, over fra Furesø Bad. Der er dejlig vind i dag jo. Der er mange surfere ude. De bor godt, dem der bor ved søen der. Dejlig udsigt. Og så et lille møde i Furesø. Hvis det ikke kendes ved os. Og Anders så. Og der er lige en vinge der. Den gynger noget her. Super i det. Så er det jo ikke. Vi ser der også andre på søen. Kommer han i fin stil igen. Se den perfekte vending. Der er sådan nogle andre, der leger. Og en dejlig pind, den er fundet. Der er lige et stykke ind til den herre der. Ja, den skal jeg tage den i.
Oh. En hurtigkarlkokken i 1993 her i Oldsborg. Og i Oldsborg kan vi jo se, at Kronborg ligger der et stykke væk. Der har vi nogle af deltagerne. Første salat har været afviklet, og de venter på at gå i gang med anden salat. Så har vi en hurtigkarls restaurant derhenne. Det er så sidste mand, der kommer i mål fra første salat. Stakkels mand. Der er slet kommet i mål for 20 minutter siden. Lidt. Der er også andre vågehalse uden surferne. Vi skal gøre klar til anden salat. Der er også i dag forskellige flag. Meningen er koppen. Det er så lidt i dag, så jeg har vel ikke en tilskuer, som har fundet et sted med det. Så er vi ved at gøre klar til anden start. Sejlerne er samlet sig bag startlinjen. Der er cirka en 2-3 minutter til start. Jeg kan også se B47 på vej ud. Så en af de sidste. Der er sådan et gammelt ordsprog, der siger, at de sidste skal blive de første. Det skal nok ikke blande sig med pøblen jo. Først går han lige over startlinjen, og så står han forrest. Det er tydeligt se D47 her. Holder ind til den. Så er lige et view over situationen nu her. Der er vel en 30 sekunder til start. Og det er 47, der limser lidt foran. Der er noget skud. Der er pumpet for livet løs. Hvad laver 47? Han lever godt for sig selv. Manden går helt for sig selv. De andre, de er herovre jo. Man må jo tro ham europamestersejleren der, han ved
hvad han gør. Han er i hvert fald helt for sig selv. Han har nok luret situationen. De andre, de ligger herovre. Det er også lidt hårdt at starte i modvind, kan man sige. Det er lidt barskbanen. Men jeg synes nok, det er lidt våget, det han laver. Men ja, har bønder forstand på agurksalat. Det er ikke ret meget. Ideen er god nok, det kan jeg godt se. Bare komme ud, hvor der er vind. Men det er lidt dristigt. Det er virkelig en satsning. Lad os nu se, nu går det meget godt. Nu går det meget godt. Nu er de første ude omkring mærket. Det gik ikke for D47. Det gik ikke. Der er en 4-5 mand omkring mærket. Så nu skal han tage sig sammen. Det var en hård satsning. Det var en hård satsning. Thomas der alligevel der. Der skal sejles til. Nu er han nummer 6-7 stykker med. Lad os nu se, når medvinden kommer. Men der er 100 meter op til nummer 1. Den har vi her. Der er ikke meget vind. Der er ikke meget vind. Jeg synes nok ikke, der er meget ved det. Det er nok ikke. En kasse. Så er vi kommet til den 19. i 6. dagen, hvor Helle skal til translokation over en kvikkedag. Den er kvikkedag. Far, vi hader det der kamera. Vi kører nu. Far, vi gider ikke det der. Det er nogle pæne lyde, vi får med. Far, tag det på sekundfart over. Du er kun et kvarter forsinket. Vi snakker højt. Og stå her og kigge på alle jeres glade og forventningsfulde ansigter. Og så se på alle de hvide huer, der faktisk med kronen på værket har et blåt bånd. Det symboliserer, at nu er I blevet handelsstudenter, og jeg vil have den frækhed at sige, at nu er I faktisk blevet rigtige studenter.
Det har, og forhåbentlig tænker I også på den velfortjente ferie, der ligger lige foran jer. Men inden ferien, så ligger der en herlig dag, nemlig lørdag den 19. I skal dels have et bevis på, at I kan bære huen, og samtidig skal I rundt og besøge jeres kammerater i løbet af dagen. Hvem der bare var ung i dag. Men mit udsagn, hvem der bare var ung i dag, holder det nu også. Når man skal holde sådan en translokationstal, så er der mange ting, der går igennem hovedet på en. Blandt andet, hvordan ville det være, hvis man sad på jeres stol med jeres alder, og med den fremtid, der ligger foran jer. Hvordan havde vi det selv, da vi var i samme situation? Vi vil så i virkeligheden gerne være unge i dag. Mit svar er sjovt. Det er ikke kun arbejde og økonomi. Med disse ord vil jeg endnu en gang ønske jer rigtig hjerteligt tillykke med huen og eksamen. Og naturligvis god vind i alle årene fremover. Så er vi kommet til 2. Susanne Godborg. Anne Hilstrøm. Christian Honoré. Jakob Jensen. En nordmand. Mette Jacobsen. Christina Jensen. Der er det nu for mig også. Så er vi ved at komme op. Martin Duda. Eve Hansen. Lene Hansen. Louise Hansen. Dorte Hering. Lars Jensen. Mikkel Jønsson. Kasper Kjærgaard. Dennis Christensen. Jakob Lund. Michelle Madsen.
Fischer. Ulla Stensrup. Jens Stryling. Christian Svensson. Pernille Tranum. Brian Vang. Hvor er der underholdning i det gione? Der er ingen, der må sove. I den er der også en ung mand, det er faktisk overførelse, og han mister sin erotikke, og han mister den faktisk en gang til. Ja, men han mister den ikke sådan, som vi tror. Hun dør, og han mistede sin erotikke. Men inden at det gik så vidt, ja, der fik hun både for meget at spise og for meget
Forskellige sprog. 6.500 sider. Hvad siger I så? I kan godt være stolte af jeres hue. Ovenikøbet har den også, som René sagde, den rigtige farve. I har været med til at skabe vores fælles dagligdag i de år, I har gået her på skolen. I har sat Vi vil også gerne fra drengekorets side sige rigtig tillykke til jer på dagen. Vi har et stort repertoire. Vi har skåret det meget ned her i dag. Men vi takker selvfølgelig for Guillaumes gode opvarmning til hovednummeret her. I skal være lidt med. Hanne sagde noget om, at I har lært en masse sprog. Og I har lært også regning og matematik, så det er lidt sprog, og det er lidt med ord, I skal prøve nu. I skal nemlig prøve at støtte os, når vi synger en sang, hvor omkvædet er da-di-di-dej-da-da-di-di-dum. Og lad os prøve at se, hvor gode I er til at sige da-di-di-dej-da-da-di-di-dum. Vi forventer, at I synger med alt, hvad I kan, når det kommer. Men lad os bare starte på vores kendingsmelodi. Jeg er en simpel handelslærer. Jeg er en simpel handelslærer. Da-di-di-dej-da-da-di-di-dum. Men det kunne være så meget mere. Da-di-di-dej-da-da-di-di-dum. Vi kommer gerne
Endelig er sket, at vi er færdige. Det var det, vi har ventet på i de sidste 3 år i hvert fald. Det er endelig færdigt. Efter alle de aftener, dage, nætter, vi har siddet op med vores økonomiopgaver og vores engelske stil, dem er vi nu blevet lønnet for. Det har været surt og hårdt, og til tider lidt kedeligt. Men alligevel er der kommet noget godt ud af det. Så vi kommer ud på pladsen, gårdspladsen, hvor bilerne holder klar til at køre med studenterne. Bruger du altså noget op foran? Godt. Og så kan det ikke. Det er nødt til at kunne rejse, så du glæder mig over det, ikke? Så det er godt. Hvor skal du lige tage alt det samme? Vi er helt klar her. Nu var jo flere, mand. Hey, du kan jo lægge det hurtigt. Pernille, Lea, Helle og Dorte. Skål! Vi får noget sort med igen, hvor vi sidder. Ja, du får det igen. Ja, så er det slut. Så er det slut. Trækker den her over til venstre. Undskyld. Det er jo ikke foran. Vi ses, ikke? Nej, så tag det. Ja, det fik vi Ja, det skal jeg love mig. Niels, du skal lige være her. Kom herhen. Niels. Ja, hun jager med ham. Forsyningerne er i orden. Hvor vil du bestille en 14-mandsbus? Vi kan sidde sammen hos os. Ikke have en bus. Bus, man ikke. Den er da flot. Jensen og Henrik deroppe. Jeg siger svært, vi skifter mellem soveposen og så ingenting. Jeg skal lige sætte det, så vi kan lide det godt, ikke? Ja. Haven kommer over, hvor du ikke lægger med. Vi skulle lægge gaven væk. Spændte forældre stimler for livet løs. Der er mere vildt. Sidste forberedelser gøres. Så er man klar til afgangen en øjeblik. Og hvis det bliver regnet her, så er det lidt svært at justere. Køres der. Lige en enkelt før, ikke vi kommer afsted.
4 kilo. Du har skrællet flottekartofler. Ja, det er godt. Lækker mad. Og dejlig udsigt. Det er godt. Skønt vejr. Ja, I er heldige. Jeg ser frisk ud endnu. Ja, ja. Nå. Vi kan styre. Ja, vi også. Vi er næsten ikke smagende. Sidserusinen. Så er I også noget. Jeg står nede der. Nej, jeg snakker jo fuld bold. Ja. Nej, hun ser hun glad for. Det er speedball! Hallo, nu er vi blevet placeret herovre, så må vi også filmes. Ja. Både det ene og det andet. Ja, Men nu sidder vi godt. det lyder godt. Trænger den også til at sidde lidt nede, gør I ikke? Absolut. Nej, vi har også stået omgang. Hvor den går. Han kommer her, han kommer her, og der. Hvor den går. Jeg kender ikke ham. Jeg tror, han har fået sportschef. Nej. Han leger med. Hvem er ham, der kravler rundt nede på græsset der? Der er 4 piger, der visker her. Hvem havde fået det at vide, han gik ud? Hvem havde fået det at vide? Du så Han er både overhovedet. Hop af med. Du skal Sæt den til. Du skal ud. De vil du. Hvad går du ud på? Skal vi op i? Ja, det er ikke meget, jeg drikker bare her. Nej. Den synker, Christian. Nej, jeg skal ikke ud af der. Jo, Helle, prøv at så hver gang jeg løber sådan. Det går, mand. Det er utroligt rolige. Ja, de hviler ud, mens de spiser. Sejl derude, hvor I kan bunde! Har du noget sko på hele tiden? Ja, det er Skal du... Ja. Men du må lade være med at råbe mere, du overanstrenger de Hvad stemmer. siger stemmen, Helle? Jeg siger ikke så meget. Den har sagt meget i dag. Tak skal du have. Har du noget at spise? Jeg ved, hun er ude og løfter sin jakke, Pernille. Hej.